Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal vi ind på Hovedbanegården, og det skal vi fordi at DSB viser en komfortjet-stamme frem. Og hvis I ikke ved hvad en komfortjet-stamme er, så er det nogle vogne fra det tjekkiske jernbaneselskab Čechy-Prahy, tror jeg det hedder, som skal køre mellem Danmark og Prag her fra maj-juni stykker, så de viser lige sådan en stamme frem, så den skal jeg selvfølgelig lige ind og se. I dagens anledning har jeg valgt at tage min IC3 t-shirt på med MF 5051. Jeg ved godt lige det spejlvendt. Nu vil jeg lige få lavet mig noget morgenmad. Jeg har fået lavet morgenmad. Jeg fik spist morgenmad, og nu har jeg sat kursen mod Hovedbanegården. Jeg er kommet hen til Hovedbanegården, og nu skal vi bare finde spor 1. Her har vi den så. Og her har vi den herfra. Det derinde der er faktisk aldrig set. Så blev der åbnet. Så blev der åbnet. Hvis I lige gør plads, så personalet kan komme forbi. Ja. Tak skal I have. Det er et tjekkisk tog, men det skal køre her fra København fra 1. maj med en daglig. Jeg har lige sat mig på et af første Som sagt, klasses. så er det tjekkisk bygget. Og det er, har vi også første klasse dernede. Det er så en af første klasse vognene, og den fortsætter så her. Og det der er fordelen ved den her frem for de andre tog, vi har haft, det er, at vi har den stik her til, ikke en stik, men vi har en lader til telefonen trådløst, så I bare kan lægge telefonerne. Så vi kommer ned mod en, til det sidste med her. Bare følg mig så. Er I med? Vi går ned mod bistvognen nu. Det bliver sådan, at
at når vi skal have varer ind, så kan vi få varer igennem de 2 døre her. Man må ikke bruge de 2 døre her som normal døråbning og som udstigningsdøre, men vi kan få varerne ind her. Og det er tjekkisk personale, der kommer til at stå i bistolen hele vejen på rejsen, når man kører. Og lad os gå ind i bistolen, så kan I få lov at sidde inde i bistolen. Hvis I finder et sæde her og slår ned her i bistroen. Jeg skal lige have samlet lidt, så jeg ikke kan sige det mange gange, men det er som sagt er det bistroen. Bistroen, den kan man ikke bestille, faktisk komme her og selv, hvis du er. Bistroen kan man ikke bestille pladsbillet til. Der har man et normalt sæde i toget, og har man lyst til at gå ud i bistroen, så forlader man bare sit sæde, tager eventuelt sin håndbagage med og går herud, og så finder man et sæde her. Og der kan man så bestille kaffe og forskellige former for mad, og de har sodavand og øl og så videre. Og som sagt så er det tjekkisk bistropersonale, der kommer med hele vejen. Hvis man sidder på første klasse, og man bestiller noget, så bringer de simpelthen varerne ind til en inde på første klasse. Så man får lidt ud af sine penge, når man betaler på første klasse. Så I kan godt mærke, at det er noget luksus i forhold til de andre tog, vi kører med. Jeg skal snakke om Visa 4. Ja, det kan vi godt. Så, men som sagt, der er ikke så meget at vise ud af det, end at det er jo som sagt her, vi kan bare gå derud og så videre. En lille standardvogn, det er bare for at vise kontrasten mellem de lækre sæder og så videre, der I har siddet inde på første og så herind til. Altså I kan godt se forskellen, men alligevel er der jo stadigvæk god plads til bagage, og der er god benplads, og rigtig god benplads, og der er også nogle gode hattehylder og så videre. Så man mangler ikke noget ordentligt komfort, kan man sige. Alle vogne har, som sagt, imellem hver vogn er der toiletter, så det mangler heller ikke noget toilet i nogen af dele af toget. Det vi så kommer ind til den næste, der kommer man ind til infopointen i toget. Det er her, hvis man har spørgsmål, så kan man henvende sig her inde i toget. Jeg skal nok lige snakke lidt højere, når der kommer flere. Så den sidste mænd. Det er sådan lige en gang til. Som sagt, så er det infopoint, og det er her, at togpersonalet, i hvert fald en af togførerne vil befinde sig. Og der kan vi her på skærmene døbe toget, vi kan sætte destinationer og afgangstider og sådan noget her. Og ellers, hvis der er konkrete spørgsmål, så er der også her ved servicepointen. Og det her tog har ikke nogen tjenestkopé til personalet, så det vil nok være et af de steder, hvor man altid kan finde en af togpersonalet, så vil de være her, så man kan komme i kontakt med os. Det er også herude, vi har handicaprampen. Der er en handicaprampe her i hver side. Man låser op her, vi har ikke tid til at vise i dag, fordi det er også det, der skal være strøm på tog og så videre. Så man er i hvert fald tog op her, køber rampen ud, og så kan man få dem ud og handicap. Og det er fordi, at det vi kommer ind i nu, det er det, der hedder multivognen. Multivognen, der er plads til handicappet, og det er ikke et sted, man kan stille sine cykler. Det er udelukkende til at få rullestol ind. Og rullestolen, der har man sit eget bord og så videre, og hvis man har pårørende med, der har bestilt billet også, så kan de sidde her. Og det er multivognen, og det er her, hvor man kan sige, det er det, vi normalt vil kalde familievognen. Der er en lille børnebiograf hernede, og der er, nu skal I se noget smart hernede oppe. Der er forskellige spilleplader på bordene, og når man skal have brækker til spilleplader, så er det ude i Infopoint, hvor jeg lige har fortalt jer, der kan man gå ud og låne plader. Her er børnebiografen. Der er ikke plads til mange, men man kan selv stille de mindste børn på sæderne her. Og det er stadig smart, ikke? Også tegnefilmen, den kører på tjekkisk. Men som sagt, så er det det, vi kan
Det hedder multivogn, men det er lige så meget en familievogn, kan man sige, fordi der er god komfort til passagerer og så videre. Børnene bliver ikke generet af solen, fordi der er sådan noget film for vinduet. Så det er også rigtig smart. Nu skal vi så lidt i næste væg. Det sidste vi så har her på turen, fordi vi har aflåst en del døre her, men det sidste vi har, det er den store anden klassesvogn, den kommer hernede. Vi skal lige have folk ud herfra, men det er den store med rigtig mange sæder. Det minder om den lille anden klassevogn, vi lige har gået igennem, men bare i meget længere. Og det er også lige meget for at vise jer, hvor god plads vi har til bagage i forhold til mange af de andre tog, vi har. Og der er... Hvis der er nogen, der har spørgsmål, så må I bare fyre af, fordi jeg snakker bare. Så I må godt... Som sagt, så kommer... Det er så den lange anden klassesvogn. Og læg mærke til igen. God benplads. Normalt så sidder man altid med benene op under nakken. Vi har god plads. I alle de andre tog har vi jo ikke fået til bagage. Ude i siderne og her, der har vi plads til bagage her også. Og stadigvæk brede pattehylder. Så har vi stadigvæk lidt plads her til kuffert og så videre. Så ja. Og hvis I har lyst til, hvis I vil videre ud og kigge på cykelvognen, så er det den sidste vogn op mod lokomotivet. Efter den fremvisning, så forstår jeg sgu godt, hvorfor de kalder det for Comfort Jet, for der er komfort. Så skal vi lige ind og se førerrummet på den her EB'er. Så tror jeg, at den har 4 aksler og lægge det ned på med 4 banemotorer. Og det smarte med det her lokomotiv, det er, i princippet, hvis vi skulle køre herfra, så kunne man bare give fuld traktion. Og så kan banemotorerne faktisk manuelt gå ind og se, hvis der nu er en banemotor, der begynder at lave, eller en aksel, der begynder at lave hjulslip, så kan den skrue ned for den og skrue op for de andre. Sådan som man ikke behøver at regulere ned, så kommer toget faktisk hurtigere ud af byen, og så accelererer hurtigere. Hvad er det nu, accelerationstiden fra 0 til 200 er? Jeg har prøvet det engang for et års tid siden, men jeg kan ikke huske det. Sådan noget 15-20 sekunder eller sådan noget. Det er ret vildt, men jeg kan næsten ikke stå fast til det, altså fordi lokomotivet i sig selv vejer kun 87 tons. Jeg er sikker på, at jeg burde have en afspil. Og det er en bil, der vejer 700 kilo. Ja. Men 87 tons, det er faktisk ikke ret meget for et lokomotiv, der har så meget, kraft. De gamle ME'er, de vejede 130 tons. Så det gjorde, at de stod noget bedre fast. Jo bedre et tog står fast, desto mere gas kan man give dem, fordi så snor hjulene ikke rundt og laver hjulslip.
forklare, hvorfor de gav meget gas med meterne. Ja, de fik bare stilling 8, som det hed det samme, ikke? Ja, det er jo dejligt. Dem her, der er det faktisk sådan, når vi ligger og kører regionaltog og sådan noget, vi skal passe lidt på med at give for meget trækkraft, ellers så flyver I rundt ned i vognen, så kan I, hvis I står op, så skal man holde fast i et eller andet, ellers så er det bare lidt for voldsomt. Så det er meget sjovt. I kan prøve at se, de er jo ikke så gamle dem her, men de er alligevel 6 år gamle, nogle af dem. Den er altså næsten kørt 600.000 km. Okay. Men den ligger jo også og kører mellem København, der har en borg. Det er godt, den er. Og de ligger jo, hvad kan de nå at køre på en dag? De kan nå at køre 15 gange til Holbæk og 15 gange til Helsingør og sådan noget, ikke? Det bliver over til mange kilometer, ikke? Altså, Ja. jo, 600.000 kilometer. Så kan man ikke rigtig snakke om det nyt længere, vel? Jeg ved, hvor mange kilometer en MF'er har kørt. Ja, det er helt vildt. Det er helt vildt. De dør aldrig. Nej, altså det er et godt tog. Det er det her sådan set også. Altså, jeg var meget i tvivl, da det var det kom i starten, fordi at der er så meget overvågning på alle ting, så men det er dejligt ved det at se. Så kompressor og sådan noget, der kan noget på ocean. Det vi kommer ned til det første her, det er for eksempel vores togkontrolskabe. Det her det er vores tyske togkontrolskab, og det andet skab, som er lige her på siden af, det er det danske togkontrolskab. Okay. De kører på dansk og tysk togkontrolanlæg indtil videre dem her. Så det betyder også, at når de her skal køre til Prag, så er der lokomotivskifte i Hamburg. Og så er det planen, at der kommer nogle tjekkiske Vectron-lokomotiver på et tidspunkt, som vi skal køre med hele vejen. Som der kan det hele. Kan de egentlig også køre på svensk kørestrøm? Det kan de, ja. Det kan de. De her ret ikke-sigende skærme, som vi går forbi her, det er faktisk der, hvor vores kraftkonverter sidder. Der er 2 kraftkonverter. Og det er så der, hvor vi har vores 8.700 hestekræfter, kan man sige. Så det vi kommer ned til hernede i den her, det er trykluften, og vi også har vores brandbekæmpelsesanlæg. Vi sidder hernede bagved i de røde flasker der. Så hvis der kommer for høj temperatur herinde, så udløser det. Herover der sætter der en kompressor, som vi bruger til at lave 10 bars tryk til vores udluftbeholder og til vores fødeledning. Og herover der har vi en tavle med en hel masse hænger på, og det er vores bremsetavle. Det er der, hvor vi har mulighederne for at udkoble direkte brems, boggiafspærringshaner, federbremser, styreventil, federbremser også, og så haner til at udkoble togets sikkerhedssystem med heroppe. Så ved siden af et bremseskab, hvor vi har alle automatsikringerne, som er en slags overvågning. Så hvis der sker et eller andet, så kan man altså se, så er der faldet en sikring. Hej Jesper. Hej. Ja. Hvad så? Har I været hele vejen igennem? Ja, vi går tilbage hjem. Nå, okay. Jamen, så venter vi lige lidt. Det er fint. Jeg lader højspænding derude. Ja, det er godt. Vi kommer efter. Yes. Så det er faktisk det, der er at se. Der er jo ikke sådan vildt meget at se, men det er fordi det er meget gemt væk i moduler og skærme og sådan noget. Så sætter man en emergency brake, så går det over til den anden på hver 5-10 sekunder eller andet. Men i tynd til den måde, så bremser den kraftigt godt. Ja, det er pænt. Lad mig sige sådan, efter jeg har set den her komfortjet-stammen, så glæder jeg mig godt nok til at prøve at komme ud og køre med den. Den bliver sat i drift den 1. maj. Showstopperne, de har også styrvogn, men den kommer altså først i drift her i slutningen af 2027.
Med styrvognen så består sådan en komfortjetstamme i alt af 9 vogne. Men som jeg sagde før, så kommer styrvognen altså først til at køre i drift her i Danmark i slutningen af 2027. Så jeg tror, når vi går over til køreplanen på 28 i december 27, så tror jeg det der, at styrvognen den kommer i drift. Jeg ved det ikke. Men, eller jo, jeg spurgte dem, de sagde bare i slutningen af 27, så jeg tænker det der omkring. Så fik jeg set komfortjetstammen, og hold da op, den er lækker. Nu står jeg så her og venter på en bus hjem. Jeg er jo så heldig, at der går 12 minutter før den kommer, så jeg kan lige stå her og glane i 12 minutter før den kommer. Den med jeg tog en anden bus, end den jeg egentlig skulle. Det var på grund af, at jeg lige kom i tanke om, at jeg skulle hente en pakke. Pakken er blevet hentet, og nu har jeg sat kursen hjemad. Nu er jeg kommet hjem, og her til sidst vil jeg sådan set bare sige tak fordi I så med. Husk at abonnere på kanalen, og så ses vi i den næste video. Hej!